Man har tjent en masse penge, men hvad skal man dog bruge dem til? Man kunne købe den nyeste iPhone, måske noget andet elektronik. Man kunne købe en gave til kæresten eller konen, måske et hotelophold. Man kunne gøre et eller andet med dem, som man synes, der kunne være ret fedt. Men der er også en mulighed mere. Det er, at man gemmer dem, hvis der skulle komme et godt tilbud. Det kunne fx være inde i hovedpuden her. Så lad os stoppe dem ind i hovedpuden og se, om der kommer et godt tilbud på et andet tidspunkt. Når man så 5 år efter kommer tilbage og er blevet en gammel fyr på 30, så kommer man lige pludselig til at tænke på, hov, jeg gemte da nogle penge i en hovedpude på et tidspunkt. Dem kunne jeg da egentlig godt bruge nu. Man går ud og kigger efter hovedpuden og finder hovedpuden. Jeg var godt nok lidt støde, men lad os se, om pengene de er der endnu. Man graver dybt og finder de her penge, som man har gemt. Det der er med det er bare, at der er jo kun et par tusind, og hvad kan vi få for et par tusind? Vi kan ikke få den nye iPhone mere, den er blevet dyrere. Det hotelophold til konen, det er også blevet betydeligt dyrere, og alting er nærmest steget i pris. Det betyder altså, at de her penge, de kan vi ikke få lige så meget for, som vi kunne dengang. Og det er netop det, vi skal tale om i den her video. Det kaldes for inflation. Hvis man skal forstå begrebet inflation, så er det altså et udtryk for, at priserne i et samfund, de stiger over tid. Du kan måske huske tilbage til dengang, du var barn, da du skulle ned og købe mælk. Dengang, der kostede en mælk måske 5 kroner, 7 kroner, 10 kroner, afhængigt af, hvor gammel du er selvfølgelig. Men i dag, når du skal ned og købe mælk, jamen så koster den måske 12, 13, 14 eller 15 kroner, afhængigt af, om du er typen, der køber almindelig mælk eller økomælk. Måske køber du den der på tilbud. Det betyder altså, at priserne på mælk, de er steget. Inflation i Danmark, den har historisk set været på ca. 2-3%. Det betyder altså, at hvis du i dag har en 100 kroner, så vil du kunne købe for en værdi af 100 kroner. Men med en inflation på 2% om året, jamen så vil du altså næste år kun kunne købe for, hvad der svarer til for 98 kroner, hvis du har den her 100 kroner. Det vil altså sige, at du har den samme 100 kroner, men i og med at varerne bliver dyrere, jamen, så bliver din 100 kroner selvfølgelig mindre værd. Fik du den? Hvis vi prøver at se lidt på den historiske udvikling omkring inflation, så kan vi altså se på den graf her, at inflationen i Danmark som sagt har været på omkring 2-3% om året. Men i år 2022, jamen der har den her inflation været helt oppe og skrabe omkring 8% om året. Og hvordan kan det egentlig være? Jo, ser du, der er grundlæggende nogle mekanismer i samfundet, der kan forårsage høj inflation. Den første er, at købelysten den stiger. Hvis forbrugeren, altså mig og dig, vi har rigtig meget lyst til at gå ud og bruge vores penge, jamen så kan det altså give den virkning, at priserne på varerne de vil stige. Den anden mulighed det er, at der opstår varemangel. Og det er altså det, vi ser i øjeblikket. Her i Danmark, der sidder vi og har brug for nogle produkter. Men nogle af de her produkter, de bliver altså produceret nede i Ukraine og er sværere tilgængelige, end de plejer at være. Det vil sige, hvis der er rigtig mange, der skal bruge det her produkt, men der ikke er så mange af de her produkter til rådighed, altså udbud, jamen så vil prisen på det her specifikke produkt altså stige. Vi ser den samme mekanisme på el i øjeblikket, som er rigtig, rigtig dyrt. Det skal vi alle sammen bruge, så vi kan få lys i vores boliger blandt andet. Men el er svært tilgængeligt, og det gør altså, at man har skruet prisen rigtig, rigtig meget op for det. Det er altså sådan, det fungerer. En tredje mekanisme, der kan gøre det her, det er altså import af råvarer. Og hvis importen den er svært tilgængelig, så vil priserne altså også stige på de her varer. Nogle af de her mekanismer, de er jo særligt udpræget i år, hvorfor vi så den her rigtig høje inflation på 8% over i grafen her lige før. Nogle af de konsekvenser, som høj inflation det kan have, det er altså, at det udhuler din opsparing. Det gør det simpelthen fordi, at du skal betale mere og mere og mere for produkterne, og på den måde der får du selvfølgelig en mindre opsparing. Det jeg har valgt at gøre, det er at investere pengene. Jeg investerer i en global passiv indeksfond blandt andet,
som giver mig et afkast på gennemsnitligt 7% om året. Det vil sige, at hvis inflationen er på 2-3%, som vi har set indtil videre i historien i Danmark, jamen så vil mit afkast altså historisk set være højere. Og det betyder altså, at jeg tjener penge. På samme måde, hvis man havde pengene stående i banken til 0% i rente eller negativ procent i rente, så kan det altså også bedre svare sig at investere pengene. Hvis du ikke gør det endnu, så husk at like og abonnere her på kanalen, for det er altså noget af det, som du kan lære på netop den her YouTube-kanal. Men hvordan måler man så egentlig inflation? Det gør Danmarks Statistik hver eneste måned på noget, der hedder forbrugerprisindekset. Det betyder simpelthen, at man tager 25.000 forskellige varer og tjenester, som man måler prisen på. Det er typisk nogle varer, som folk de bruger rigtig meget af. Det kunne være sådan noget som fødevarer, altså mel, brød, mælk eller kød. Det kunne også være noget inden for personlig pleje, shampoo, tandpasta og toiletpapir. Eller det kunne være husholdningsudstyr, sådan noget som møbler, boligtekstiler, hårde hvidevarer og rengøringsting. Alt sammen noget, som vi bruger rigtig meget af. Hvis man så tager en indkøbsvogn og fylder de her 25.000 ting ned i, stor indkøbsvogn, og ser, hvor meget koster de her ting til sammen så, laver man så den samme indkøbsvogn en måned eller et år senere, jamen så kan man altså se, om prisen den er steget eller den er faldet i samfundet. I modsætning til inflation, der findes altså også noget, der hedder deflation. Og deflation, det er egentlig bare det modsatte. Det betyder altså, at varerne i samfundet de bliver billigere og billigere og billigere. Det kan selvfølgelig lyde som en rigtig god ting for os som forbrugere, fordi vi kan købe mere for vores penge. Men hvis man lige ser lidt nærmere på det, så er det altså ikke helt så godt alligevel. Fordi hvis nu vi ved, at vores penge de bliver mere og mere værd, jo længere vi beholder dem, jamen så kan det altså have den effekt, at vi ikke har lyst til at bruge dem, og det svækker økonomien. På samme måde, hvis nu varerne bliver billigere og billigere, jamen så får virksomhederne altså mindre penge for deres varer til at holde virksomheden kørende for. Det kan betyde, at de er nødt til at fyre medarbejdere og i værste fald lukke, så der bliver rigtig mange arbejdsløse. Så inflation og deflation, det er altså modsætninger, og ingen af dem er særlig gode, hvis det går fuldstændig vildt for sig. Heldigvis der holder man det gerne på et nogenlunde niveau, sådan på samfundsplan, og det er altså også det bedste. Så helt kort, hvad betyder inflation så for dig? Jamen det betyder altså, at dine penge de bliver mindre værd på sigt, simpelthen fordi at priserne de stiger i samfundet. Samtidig der betyder det, at hvis du har et lån med variabel rente, så er der altså mulighed for, at renten den stiger på det lån. Det gør den, fordi at man fra centralbanken prøver at hæve renten for at dæmpe folks købekraft en lille smule, så vi kan få den her inflation ned på et normalt niveau igen. Og til sidst, men vigtigst, så betyder det altså, at du ikke skal gemme pengene inde i hovedpuden. For hvis du gemmer dem herinde lang tid nok, jamen så vil de altså miste sin værdi. I stedet for, der skal du selvfølgelig investere pengene, således at du også kan få de her 7% i afkast om året. Så det er altså et rigtig godt modtræk imod inflationen. Hvis du har fået noget ud af videoen, så husk igen at like og abonnere på kanalen. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig fantastisk dag. Og jeg håber vi ses igen her på MyLearn. Hej hej.